er helt vildt, jo. Og jeg bare skruer op for varmen, er det sådan som... Hvorfor gør folk lidt nervøse, eller hvad? Nå, men ja, men altså, så tager vi ud jo nogle gange, ikke? Så fyrer vi den af, ikke? Altså, jeg mener, rimelig klar på tøserne, når det er, du ved. Hvis vi går ud et hold, så er der ikke nogen, der går alene hjem, altså. Så kan det være, at vi går hjem sammen. Nogle gange tager jeg hjem til en af mine venner og sover, hvis det er, ikke? Altså, gør ikke så meget. Der ringer til folk, så bliver jeg helt vild i telefonen, når det bliver sådan noget, det hej, så hej, det bliver helt, der kan jeg godt flippe lidt ud. Er det endnu, om jeg er skrubt forvirret lige nu? Hvad er det for et program, jeg har casting til? Er det single-liv, eller... Det er Dating in the Dark? Hvorfor fanden er det så lys på? Jeg troede, det var det. Skulle man så ikke castes i Darkness? Castes i Darkness? Er det ikke amerikansk, eller hvad? Jeg har læst uger. Du er ej. Jeg tager pis på dig. Fis af med dig, din blondine skø. Bo. Og jeg er 31 år gammel. Jeg har altid godt kunne lide programmet med at være millionær, og også at måske kunne jeg have en mulighed for at vinde, fordi jeg har utrolig meget paratviden. Og svært ved at trække vejret, fordi min kæbe vejer 100 kilo, og min næsebor. Er det meget, du snakker om? Eller hvad? Er det meget, du snakker om? Er det mig? Ja, fordi jeg har også en rimelig stor kæbe, altså. Hej, jeg hedder Louis. Jeg spiller ikke musik mere, men det har jeg gjort. Kunne godt tænke mig at være på kamera nu, fordi jeg altid godt lige kunne stå på en scene. Snakke for hurtigt, eller? Skal jeg snakke langsommere? Hej, jeg hedder Louis. Ja, nu er jeg ikke mig selv. Jeg har aldrig spillet musik. Jeg vil gerne være med i single-liv. Det er jer, der sætter datesen op med en, eller hvad? Man skal ikke selv ud og score en date, eller hvad? Hvad? Wow, stop toget. Peter er her nu. Christian her. Nogle gange så ved jeg ikke så meget, som om folk ikke rigtig tager mig seriøst. Det er jeg faktisk ret træt af, så jeg kunne godt tænke mig at komme med i det her program, for ligesom at vise, hvordan det var, når man er inde i hovedet på den her type, ikke? Jeg mener, der sker rigtig mange ting, som folk måske ikke lige tænker over normalt. Men altså, jeg tror, det vil være en ret god idé, hvis du sætter din stemme på krille, eller kriller, som jeg også bliver kaldt.